Velkommen til, men det kan jeg ikke sige, for det er ikke mit sted. Rasmus Kofod, ja. Må sige, nu, vi skal lave en kasse, eller du skal lave en, jeg skal bare guide. Jeg overvejer, om jeg må lave to muligvis, men ja, det kan vi tage, hvis det nu smager godt. Det. Vi skal have noget åbnet, det er åndssvært at stå og snakke om vin. Vi har første vin. Nu vil sige, nu har vi mange vin stående her, det er ikke sikkert, vi ender med at proppe alle sammen i en kasse, men vi er i Jura her, ja. Men det er ikke den klassiske Jura-flaske, som har sådan lidt en anden form. Jeg synes, det er at sige konkav, og så står der Jura rundt i glasset. Jeg synes, det er frisk, det er umiddelbart. Ja, jeg tænker, den kan man også sagtens drikke, uden man sidder med en eller anden yes. ret til. Yes. Altså, jeg får lyst til at tage en tårn, når jeg dufter til den. Ja. Og jeg mener bund og grund, at det er den største kvalitet, en vin kan have. Det er, at man har lyst til at tage en tårn nu. Ja, Australien. Simpelthen. En ø, sådan lidt fra Bornholm. Det er den bredeste altså, definition på en ø. Altså, ja. Nærmest en hel verdensdel. Og her snakker vi jo, har vi også nede i et lille hus, og vi er i Australien. Ja, det var noget med et dødsfald for et par år siden. Ja, lige præcis. Rasmus har nedefra fortalt, at ham, der ligesom startede huset, var sådan, han er sådan pioneren i Australien for at gøre det lidt mere biodynamisk. Døde af blodforgiftning for 2 år siden. Sindssyg old school ting at dø af. Men efter sine lå han simpelthen på dødslejet og skrev ned noter til alle vinene, alle de forskellige kuverer, som hans kone så fik overdraget. Ja. Og det er ikke mine ord, men ifølge Rasmus, så er vinene faktisk blevet bedre. Det smager edderbank mig godt, det der. Hun rammer den. Ja, Gippsland. Nu, det er vel den sådan på papiret dyreste vin, vi kaster os over. Også i Australien. Der vil jo igen være mange, som tænker 500 kroner for en vin fra Australien. Det er vanvittigt. Ja, men det skal vi jo to afgøre. Det bestemmer vi jo. Det dufter godt. Hold da op. Ikke en vin. Okay, det smager godt. Ikke en vin, jeg ved specielt meget om. Nej. Men som Rasmus var helt... Ej, hvor dufter det godt. Det er helt vildt. Og det smager satme også godt. Altså, Pinot? Er det ikke vores bud? Det er igen, jeg er en. Du må færdig med at blive klippet ud, hvis det ikke er. Det har de ikke engang lige overgivet. Det er det. Ja. Godt. Jeg kan stadig lidt... Ej, det kan man godt smage, at det er en lidt dyre vin. Ja. Veneto, jo. Ja, ja. Så tilbage til dit spørgsmål, Esben. Den er fra Veneto. Ja. En region, hvor der i hvert fald bliver produceret rigtig meget vin. Ja. Det er der lidt mere masseproduceret. Men, okay. Det er måske ikke alt sammen, hvor folk lige har nørdet det helt lige så meget i bund. Nej, bunden dufter godt. Udpræget tørhed, ikke? Helt vildt. Altså, det er den... Ja, og det... river virkelig. Et såkaldte tannin. Og tannin... Altså, så jo mere tannin, jo mere tør den munden ud. Ja. Men den er i min verden absolut også godkendt. Og det vil være sjovt. Vi skal til at grille alle sammen lige om lidt. Det er rigtigt. Jeg skulle til at drikke fyrfadslyset, så jeg tænker, vi er ved at være der. Jeg vil også faktisk til at sige, at det har sgu da været en kæmpe fornøjelse. Det er så hyggeligt. Men det var fedt. Hvad skal der mere i kassen herovre med de to røde? Jeg er lidt i tvivl om det skal være juren, fordi så er vi jo sådan måske lidt ude i hvad kun det er en stor romvin være og nu en form for Bourgogne, men for jure. Og så det her Pinot Noir, som også kunne rime lidt Bourgogne. Det kunne godt være, det var den sammensætning. Ja. Ja, den her skal vi helt sikkert have med. Altså det er måske dagens vin for mig. Ja, fandme god. Og så kan jeg jo ikke rigtig andet end at lige sige, at jeg synes, der skal være lidt island, og så synes jeg, man skulle have lov at smage... skal det have den hvide eller noget, eller skal vi lave 4? Det kan jo også være, at der er nogen, der synes, det er sjovt at smage en rød og en hvid fra samme hus. Ja. Det kunne godt komme til at se sådan ud. Bro, det kan vi bare sige. Det er jo heldigvis os, der bestemmer. Ej, så sælger vi 40 kasser, er det fint. Ja. Sælger vi 30, så er det også fint. Det kan jeg jo bare sørge for. Altså, ja, jeg bare køber dem og har dem stående. Som investering. Det går rigtig godt, Rasmus. Nej, fedt. Ej, det håber jeg da. Så er der også lidt til... Tak fordi du turde at invitere mig. Det er underligt. Ja. Så dejligt. Jeg vil altid invitere dig. Jeg tror lige akkurat, vi lige smager den her en gang til. Tak for... Ja. Skål. Skål.